hedder Emma, og jeg spiller på U17, og jeg spiller midtbane. Jeg har spillet siden jeg var 4 år, så det er i cirka 11 år. Et godt råd vil være, at man skal ikke være nervøs for at starte, og man skal bare starte til det, selvom man kan være nervøs, og fordi at man får rigtig mange gode oplevelser, både fodboldmæssigt og socialmæssigt. Så jeg synes, det har været en stor oplevelse bare de år, jeg har spillet fodbold. Jeg er for det meste altid glad, når jeg spiller, fordi jeg elsker at spille. Og så synes jeg, at det påvirker holdet, og sådan, at man træner seriøst. Det gør også, at ens medspillere de bliver bedre. Det er Alexis Sanchez. Hello, papagena. Du er bedre con la papaya. Han har bare altid været min yndlingsspiller, og jeg har fulgt ham siden jeg var 12, tror jeg. Og så synes jeg bare, at han altid kæmper, og han giver aldrig op, så det synes jeg er en god ting. Jeg er nok mest en Nike-pige. Bedste fodboldminde, det var, da vi var i Datters og spillede den internationale Girls Cup. Og det var bare en mega oplevelse, både fodboldmæssigt og socialmæssigt. Ja, det er ret overtroligt. Jeg gør ikke noget specielt, inden jeg går på banen. Men det har det altid sådan, hvis jeg har nogle gange, når jeg spiller angriber, og så hvis jeg ikke når tilbage på min egen halvdel, så scorer de andre altid. Men hvis jeg lige når over midten, så scorer de aldrig. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan har jeg bare altid haft det. Yes. Tak for det, det var super. Ja, tak.